spispapir. Fordi her handler det nemlig om at spise papir. Men det må jeg desværre ikke. Undskyld. Det er Jacob, der filmer i dag. Men hans far, han bruger den her. Hvor? Den er så latterlig. Jacob, han sover i Peter Plus. Hallo, det er min mor og far, der putter den på. Okay. Og nu kommer der en lille bladmusik. Habidubidubidablabla. Jeg lige vise dig. Hold lige kameraet på den. Ja, og jeg tager den der. Det er TV-avisen her. For det er TV-avisen her. Woo! Det her, det er TV-avisen. Det her, det er TV-avisen. Det her, det er TV-avisen. Hej, det er TV-avisen. Hej, det er mig, Jacob, som der filmer i dag. Hvad laver du nu? Jeg skal lave karatemusik. Hvad det? Så du er... Ja, det har han også givet mig. Prøv at se. Ildrødvinger. Bare roligt, der kommer videre på godt over Jakobs TV-avis. Slut filmen, Jakob.